Hej, jeg hedder Anders. Nej, gør du i hvert fald ikke. Jeg hedder Stu. Jeg hedder Anders. Og vi vil præsentere i dag en af de muligheder, I har for at tjene penge på Operation Dagsværk. Vi har sat os ud her med 2 guitarer i Hørsholm 0 punkt. Og som I kan se, så vrimler her med mennesker. Der er simpelthen folk over det hele. Der er folk, der kravler rundt for at give penge i det her område. Så I skal ikke holde jer tilbage. Der er bare store muligheder her, og guldet er jeres. Vi starter med at præsentere en af de mulige sange, man for eksempel kunne spille på sådan en dag her. Det er blomsten af dansk sangskat, skal vi lige have lov at sige. Den lyder sådan her. 3, 2, 7. Publikum går amok! Og som vi kan se, så er vi allerede blevet styrtende rige. Vi har faktisk tjent en hel pakke smøger. Goddag, mit navn det er Carsten Selleri. Jeg har fået til opgave, en meget stor opgave, at undersøge de kummerlige vilkår, slaverne har i Bolivia. Goddag, vi er simpelthen taget til Bolivia for at undersøge de ringe vilkår, de bolivianske slaver lever under. Was hast du gemacht? Sehr gearbeitet! Du hast in mein Ansicht gekommen! Halt die Klappe! Auf der Stule! Auf der Stule! Undskyld, hvad er det, du laver? Hvorfor? Jeg har in mein Ansicht gekommen, dafür muss er arbeiten! Hej, jeg har tykket lidt på den, og jeg kan ud fra mine erfaringer, mine iagttagelser, konkludere, at de bolivianske slaver, de lever under kummerlige vilkår. Derfor støt Operation Dagsværk. Står du også i den uheldige situation, at du ikke kan spille guitar overhovedet, så er der selvfølgelig masser af andre ting, du også kan gøre, som for eksempel nummer 1. Du kan centrere! Nummer 2. Du kan mime. You can tell me it's wrong, but I love wine, women and song. Me and the boys are gonna tell you about it right now. Du kan sælge dig selv. Inventory, you security. Ja. Okay. Operation Dagsværk, det er skide nemt. Men det gør lidt nas.